Hej alle sammen, det er Christian her fra Cake Productions, og lige for at få det lige ud, undskyld. Undskyld for mig, at vi ikke har lagt nogen video op i lang tid. 3 måneder er det vist. Og det skal vi helt klart lave om på. Så i løbet af de kommende måneder, måske uger, vil der på et eller andet tidspunkt lægge nogle nye videoer ud. Videoerne vil blive opbygget sådan, at at jeg vil spille, og så vil mig og Lasse lægge noget commentation over det. Og jeg håber virkelig, I nyder det. Problemet med det her er, at mig og Lasse, vi har haft nogle tekniske problemer. Mit fraps har ikke givet det virke. Lasse har været på ferie, og der har egentlig bare været rigtig travlt med skolen. Så det har været rigtig hektisk for mig og Lasse. Så i løbet af forhåbentlig om ikke så lang tid, så vil videoerne begynde at være ude igen, og det vil virkelig hjælpe, hvis I gad at fortælle andre om. Mig og Lasse, vi er gode venner, og vi har virkelig talt omkring det her i lang tid, så det vil også hjælpe os meget, hvis I enten bare skrev en kommentar, gav os noget kritik, hvad som helst, der kan gøre, at videoer bliver bedre, så der kan gøre vores videoer blive bedre. Hvis I har et forslag, hvad som helst, hvis vi skal lave et eller andet, sige et eller andet, så velkommen til det. Men bare så endelig husk på, at vi er der, når det er, og videoerne vil være der på et eller andet tidspunkt. Vi ved ikke hvornår endnu, men det vil være der, og det er et løfte. Lasse vil være tilbage igen om en dag eller 2 eller sådan noget, og så vil vi begynde at lave videoer igen. Som sagt, jeg vil spille det eller andet, så må mig og Lasse kommentere hen over det. Det kan være hvad som helst. Vi kan tage computerting, teknik, det er mest Lasses område, vil jeg gætte på. Og diverse ting som spil, kommende titler, og bare normal hverdagskritik. Og ellers så skal vi bare hygge os voldsomt meget. Så jeg håber I glæder jer lige så meget som mig og Lasse gør. Og hvis ikke, ja, så bliver det lidt mærkeligt det her. Det skal så også lige siges, at jeg allerede har sagt det. Lasse, I kommer nok ikke til at se Lasse spille så meget. Han har ikke fraps, og hans nuværende computer kan ikke klare at optage. Så det bliver for det meste mit gameplay, som I bliver nødt til at se. Og jeg er ked af, hvis jeg stinker til det, men det er sådan det er. Så forhåbentlig så ses vi på et eller andet tidspunkt. Og med det, så vil jeg egentlig bare sige adios, ses og spis rigeligt med kage. Hej.